Jeg har været single hele mit liv. Forever alone. Jeg er faktisk forelsket i en. Oh yeah. Okay, du kan godt smutte nu. Jeg ringer til dig. Min far er skald, men det bliver jeg fucking aldrig. Please God, don't make me go bald. Sygt, man. Jeg ligner en cyborg lige nu. Jeg blev fuld for første gang, da jeg var 21. Mange tak, IQ. Jeg har aldrig haft samleje med en pige før. Hvordan føles det? Jeg faldt engang 3 meter ned på noget trægulv. Det gjorde fucking nas. Jeg hader babyer, der gylper. Min lange finger på højre hånd er større end på den på venstre. Som 10-årig valgte jeg at snæve mit eget spejlbillede, bare for at se, hvordan det var. Jeg har masser af slik. Jeg elsker at slikke Nutella op fra krukken. Jeg fejlede i fysik, men fuck det. Jeg har en mor, som er hundkøn. Jeg har et fint nøglesæt. Jeg har arbejdet på McD. Jeg har aldrig været i en rollercoaster før. Jeg piller næse offentligt. Jeg får det til at sne hver dag. Jeg er en meget følsom person. Jeg har en britisk accent. Yeah, what's up, mate? You want me to dick slap you? Jeg elsker piger, der spiller guitar. Min hund løb hjemmefra. Jeg er 18 år gammel plus 4 år i moms. Jeg klipper sjældent tånegle. Hey, do you know what's big treat? Having no socks on your feet. Jeg har 5 fucking fyldninger. Jeg er skaldøjet. Jeg kan slikke min næse. Jeg har altid ønsket mig en abe som kæledyr. Jeg er kvart italiener. Jeg er der for evig loyal, kære bedstefar. Du har en sød mis. Xbox er noget lort. Jeg elsker at knæve gulerødder. Jeg tror ikke på tandfæen. Jeg tror heller ikke på julemanden. Men Flemish er noget, der eksisterer. Jeg har sagt, så død. Jeg er 1,77 meter, selvfølgelig mit pas, men det var egentlig tilbage i 2008, så jeg er nok skrømpet siden da. Mit pas er faktisk udløbet, så jeg ved ikke lige, hvordan fanden jeg kommer tilbage til Danmark. Jeg hader hvidkål. Jeg elsker, når folk bare løber virkelig stærkt, så lige pludselig falder. Jeg har dog høfligheden til at spørge, om de er okay, og hvis de har det okay, så griner jeg. Jeg har vundet 250 kroner i banko. Den brugte jeg på Headskits nummer 9. Jeg fucking hader langsom internet. Jeg kan godt lide salami. Jeg kan knipse med tænderne. Jeg kan ikke tage navn på, Erik. Jeg har store ører. Jeg elsker at skamme folk. Gotcha! Jeg er rastløs. Something happened. I'm bored. Come on. I can't. Ah, fuck. Jeg elsker at gøre folk glade, og det håber jeg virkelig også, at jeg har gjort med den her video. Nu kan jeg kraftedeme ikke få vejret mere. Men hvis I kunne lide den her video, så giv den endelig en like, og del den gerne med jeres venner og mødre, og hvem man nu ellers lige kunne gøre det med, ikke også? Gå ud og nyd det gode vejr, det er fandme dejligt udenfor. Ja, det ser nu meget lovende ud, men jeg tror bare, jeg bliver stående her i det her hjørne. Jeg elsker min lille hjerne. Men jeg er jo snart i Danmark igen, og hvis jeg nu møder en af jer, så lover jeg stadigvæk, at jeg går på knæ for jer, og det kan jeg lige så godt bare gøre nu. Så farvel og tak for denne gang, og så må I bare blive awesome.